Okay, jeg har spørgsmål 1, og det er om geometri og trigonometri. Jeg har i forvejen lavet enhedscirklen, hvor vi så har et koordinatsystem, og radiusen i enhedscirklen er 1, som jeg også har opskrevet her. Vi bruger enhedscirklen til at definere sinus, cosinus og tangent. Vi kan lave en trekant V, som, ja, V. Hvor det første ben det anbringes på første aksen, og det andet i anden aksen. Det her vinkelben skærer cirklen i et punkt, som hedder P. Og det har koordinaterne cosinus til V, sinus til V. Hvis vi går ned af punktet, så kan vi skrive cosinus til V, som er på x-aksen. Og hvis vi så går vandret fra punktet til y-aksen, så har vi så sinus til V her. Altså er punktets koordinater cosinus og sinus til V. Vi har så også tangent, som så er en linje, som skærer cirklen i et punkt. Den kan vi lave her. Den skærer så cirklen lige her. Tangenten den går lodret op, og den rammer så vinklen V i et punkt. Og ud fra det her punkt, så kan vi så lave en vandret linje. Og herfra så kan vi så skrive, her har vi så tangenten, eller tangens til V.